Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag kommer vi til at spille Roblox og CSGO. CSGO er første gang vi prøver det. Jeg håber det bliver rigtig godt. Og jeg viser lige om lidt et lille klip af hvad jeg fik i søndags. Fordi jeg fik noget ret godt i stil af Brainrot. Jeg håber I kan lide det. Lad os bare komme i gang med at spille. Jeg kunne ikke finde det der klip med, hvor jeg fik noget godt, men jeg kan allerede sige, at det var en La Carcore Combinaciones. Men jeg kan vise jer af det her, men lige et sekund. Se ham! Det er ham! Yippie! Okay, rent faktisk, lad os komme i gang med videoen, ja. Okay, så vi starter bare med Steel og Brainwash, fordi så kan jeg lige vise jer, hvordan den ser ud, den der Brainwash jeg fik. Og alle de gode ting, jeg har, er vitterlige på den her account, så jeg kan ikke join ind på noget endnu. Undskyld, hvis min fede finger fylder for meget i. Jeg håber, I kan lide mit skin, by the way. Ellers skulle jeg equip mini-skin igen. Nej, hvad var det, jeg har gjort her? Lad os lige se, er I klar? Hvad var det? Ja, jeg vil kun have den til Rebirth. Shit, den ser sød ud. Nej, ikke Rebirth. Nej, jeg vil kun have den til Index. Og er I klar til at se først alle dem her? Det er fint nok. Not even bad. Og så er alle de der yin-yang her. Undtagen lige den her. Vi skal lige sætte noget. Så er det yin-yang. Og så henter vi lige den sidste lavaka. Jeg elsker den der Mexico mutation. Nice. Og nice. Er I klar? Okay. Første. Jobs er hover. Næste. La Cargo Combinaciones. Jeg synes, den er så vildt fed, bro. Den ser sindssygt sej ud. Okay, lækkede lige lidt. Og der var det der ur, der flyver rundt om. Sindssygt fedt. Sindssygt fedt adding. Og så den her drop. Elsker det. Elsker min base. Og så, ja, der er det bare resten rent faktisk ret dårlige. Men de her dulls, de er til den nye ritual, hvor du skal bruge 4. Jeg kan lige vise det til alle jer, der ser her. Du skal bruge 4 dulls. Så løfter du dem alle. En skal stå her med den. En skal stå her med den. Og så går du herhen. Og du går herhen. Og så kommer der sådan noget stads rundt om. Og så kommer du... så begynder de der dulls bare at bygge sådan en ting. Og ja, det er ret fedt. Ret fedt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil spille med. Jeg vil spille noget andet end Steel og Brainrot, fordi jeg kan ikke rigtig join. Skal vi spille Jailbreak? Ja, det kan jeg gøre. Nice, let's gøre det. Okay. Kriminal. Ja, vil du gerne kigge på mig? Hey, kom lige her. Det er Spider-Man. Boing! Jeg kan også flyve. Nej, vent. Først. Salute. Bang! Og så tager vi
Den her, den er Sigma. Sigma. Okay, nej, jeg skal derhen. Hvad er det her? Notify me. 100%. Notify me. Jeg filmer det den dag. 100%. Drenge og piger skal filme det. Måske. Hvis jeg har tid, fordi jeg så lige, det var 9:30. So I don't know if I can film. Jeg håber, I synes, at det er den, hvad skal man kalde det, god video, fordi jeg prøver at gøre det sådan lidt anderledes med starten, og ja, håber virkelig bare, at jeg kan lide den. Og jeg tror lige, det er ret politi. What? Der er næsten ingen politi, hvad skriver de? How y'all clicking that fast? Med hvad? Hvad trykker man på hurtigt? Nu forstår jeg det ikke længere. Seriøst, jeg forstår det ikke længere. Skal vi tage det under shoppen. Prøv lige at se der. Før. Efter. Nice bil, bro. Jeg har tunet den sådan 2 gange, så nu kører den hvad var det, 40 km hurtigere, før der kørte den 110 max. Nu kører den 150, det kan jeg jo næsten regne ud. Jeg håber, at I kan matematik øve jer. Mit yndlingsfag, det behøver jo ikke være jeres yndlingsfag, men selvom, ja, nu fylder min finger også ret meget. Nej. Er det politi, jeg kan ikke se nu. Og så hopper du bare lige ud af vinduet. Okay, nej. Yes, 3000 ekstra. Nice, bro. Jeg skal lige have mine guns. Så parkerer vi lige fint nok. Det er ikke fint nok, det er grimt. Men vi er ligeglade med det. Så tager vi en shotgun, crypt, en revolver, og en AK-47, og en Uzi. Og så skal vi bare lige have skinsene. Det er diamantskins, jeg har. Oh shit. Okay, jeg kører lidt skævt. Bro. Jeg gider ikke. Okay, rent faktisk. Vi hopper over til CSGO nu, og ja, det er at spille, det pisser mig lidt af. Så ses ved CSGO. Okay, så nu er vi klar til CSGO. Og lige sådan, I ved det, ikke lave grin med mig. Jeg har ikke spillet det i ret lang tid. Men jeg håber bare, I kan lide det. Så sætter vi der only. Det var fint, nu kan I gå lige. Yep, det er fint. Men I kan se nu, jeg har de sindssygt sygeste guns nogensinde. Det er dem, der koster meget. Skal vi se, om vi kan købe noget, eller der er noget nyt, jeg kan købe. Not gonna lie, den der, den ser nice ud. Jeg skal lige sælge noget for at få den nu. Pis. Kan vi sælge den? Nej. Men der er også nogle sindssyge ting, jeg kan sælge for mig. Den der, den er blevet lavet. Nå, lad os bare gå i gang med et spil. Jeg skal lige se, hvor klokken er. Nice. Må lige se klokken. Jeg kan jo ikke huske noget. Okay. Så da jeg tænker, at jeg slutter videoen, og den er 20 minutter over. Ja, lad os bare gøre det. Lad os gøre det en lang video. Så vi tager bare Diffuse. Diffuse, det er bare sådan et kort spil på 8 runder. Hvis jeg spiller competitive, så vil det
være sådan både sværere og ja, det vil bare tage 10 runder, og det vil tage ret lang tid, fordi de bedste i hele spillet er der. Sådan, du ved ikke, hvem du er. Hvad fanden er Hanami? Så hvornår det map kommer? Okay, nu ved jeg bare, at jeg blev lort her det til. Jeg har aldrig prøvet det her map. Det spammer vi. Fint. Så det. Så er det dig. Okay, lige min. Det der mener jeg kender ikke mappet. Altså. Nu kan den står camper lige her. Jeg kan ikke spille længere. Jeg kan seriøst ikke spille. Ja, og igen, mine fede fingre kommer nok til at fylde alt her. Please lad være. Jeg kan ikke der map. Jeg vil bare ikke gå. Okay, shit, jeg rykker mig langsomt. Shit, jeg vil have dræbt den. Se min knæve. Jeg ved ikke at se den. Nice. Ja, det er sådan her, man spiller. Nu kan jeg rent faktisk gøre alt igen. Det var sgu ikke så fanden. Hvorfor kaster jeg en bombe mod mig? Nice, flash. Hvorfor? Den gad ikke at crouch. Bro, hvad var det der? Den gad ikke at crouch. Nå, men jeg kan allerede sige, i næste video, så kommer vi til at spille... Nej, det var en surprise. Jeg ved heller ikke helt, hvad det er endnu. Det er godt. Det er godt. Det er den bedste gun i hele spillet, eller det var det. Jeg kan godt lide min skins. Oh, shit. Jeg er alt for optaget på mine gun skins. Kan I se det? Jeg kan tage en granat. Flash. Nej, ikke gå. Pis. Jeg kan ikke gå ud i flashen. Jeg kan ikke. Okay. Jeg var den sidste tilbage. Det var lidt svært. Okay. Og hvis I kan høre det sådan knirk lidt, det er bare min stol. Ja. Hvor ikke flash mig, bro. Vi får holdt sådan. Det er det campingsted. Sygeste sted at camp. Der. Nice. Hvordan bliver jeg flashet igennem en smoke? Dum. Jamen, der er en mere. Fuck. Ja, han var klar. Hvorfor har jeg lige 6-7? Bro. Det er så fucking sygt. Det der skin til gun. Shit. Okay, jeg fik stjernen. Det er godt. Godt. Den der sygt nok. Okay. Og vi lader være med at købe en pistol, fordi der er det allerede den bedste pistol i hele spillet. Du er lækker. Hvorfor går ingen med mig nu? Nu er jeg bange. Nu gider jeg ikke mere. Der gik her.
No, crouch. Bro, jeg sværger, jeg trykker helt den crouch, og den gør det ikke. Nå, lige meget, så er det bare hyggeligt at lave en video. Ja, og jeg undskylder lige for, at jeg ikke har lavet en video i lang tid. Så jeg tror, det var 3 uger, ja. Og 3 uger, 2 til 3 uger, det var ret irriterende for jer nok, som kunne lide at se mine videoer. Igen, sidder du godt? Yep. Den så godt. Jeg ved ikke mere. Ja, er det ikke fint? Jeg håber, det er fint, ellers så må I fandme klage til mig. Sig det til mit fjes. Men jeg skal lige stå FK, I skal have et stykke tyggegummi. Jeg vil klar. Wow! Lego tyggegummi. Godt, så er han tilbage. Pis. Guys, jeg tror, det var tyggegummi, der gjorde det. Nej. Jeg laver egentlig kun videoer, fordi jeg vil have, at andre børn har det godt med at se mine videoer, og godt kan lide mine videoer, så når jeg får fundet os. Og fordi jeg synes bare, det er hyggeligt. Det er bare hyggeligt at lave videoer. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige, men der blev lige stille der. Ja, vi lever lige der. Leave the match. Okay. Jeg skal lige se det der AK-47 skin, om jeg kan få det. Hvis jeg sælger mit andet. Og se. Det er det der her. Oliefinger. Se, 500. Hvis den anden, den koster 600, så er jeg rent faktisk... Så har jeg nok filter. Så går vi ind på Guns. Godt. Pis. Men jeg tror ikke, det er den her. Var det der? Nej, det var det ikke. Okay, den får vi ikke råd til. Det er den her. Nå, vi får ikke råd til den. Shit. Dem her, det var dem, jeg havde dengang. De blev lavere i pris. Jeg har en rigtig god en af, faktisk. Wow. Hvad er klokken? Okay. Jeg vil bare lige se de nye knive. Hvor fanden var jeg ved at grine der? Det var derfor, jeg sagde. Okay, det lød bare så. Jeg tænker bare, jeg skal holde min mund. Wow. Honestly. Den her. Den vil jeg meget gerne have. Skulle jeg sælge noget, og så få det? Så det var 700 hvad? 784. Okay.
Lad os prøve. Hvad koster det? Yep, nej. Og så hvis jeg sætter den her, så får vi lige over 500. Men nej, så får vi over 600. Og hvis jeg sætter den her, nope, ikke nok. Okay. Så har vi 700. Eller 788. Honestly, vi kommer til at skulle sælge sådan 1000 ting. Nope. Nej, det bliver et no. Det bliver et nej. Request. Nej, vi får bare en. Invite. Vil du joine mig? Godt. Det giver ham ikke mere til. Bare rolig. Det skal nok blive sådan meget mere spændende, når jeg spiller der. Men det er fordi, jeg skal bare lige øve mig lidt mere. I ved seriøst ikke, hvor god jeg var til det at spille dengang. Jeg var den bedste i min familie, brother. Jo, det husker jeg noget, jeg ikke har skændt til der. Du skal bare lige kunne snit. Oh, shit. Fletcher. Altså går op i tårnet. Ja, det er kun mig tilbage. Okay, jeg havde ikke en chance. Det var ikke min skyld. Kan I lide det? Kan I lide mit skin? Fordi jeg kan. Ikke komme med ud i det hele. Der er en her, så godt. Maps. Jeg er midt. Nej, der kommer jeg. Midt. De er alle midt. Shit. Men hvorfor sagde I alle var midt? Fordi det var de jo ikke. Jeg var midt. Det er det, jeg mener. Jeg skal bare lige huske at spille lidt bedre. Bro, hvad laver du? Okay, jeg er bedre end ham. Okay, han knifer dig. Meget fedt. Nej, fedt. Vi har tabt. Okay, så vandt vi. Nice. Nu beder jeg lige hårdt sammen. Kunne jeg høre det? Nå, det var mit tyggegummi. Og det var endnu vildere. Se, så man smoke, så gør man sådan her. Hop. Hvorfor?
Ja, jeg tager sgu det her meget seriøst. Der var lige sådan meget stille. Ej, bomben. Hell no. Fuck. Åh, pis, bro. Alt jeg kan sige er, at jeg vil spille Roblox nu. Så ja. Ja, undskyld, det var lige min storebror, der kom ind. Jeg har 4 minutter til at stille brain. Okay, nej. Nok ikke stille. Nå, det vil lige sådan så kedeligt. Forsaken. Okay. Lad os spille Forsaken. 4 minutter. Sikkert ikke noget. Kom nu. God dreng. Fedt. Don't care. Okay, vi kan ikke nå det, men I kan bare lige se mine skins. Prøv at se. Jeg har for eksempel Cool Kid. Og så er det her skin til ham. Og så har jeg Sheletsky. Og så hans skin, så er det der Y2K. Og så 2-time har ingen skins som Guest 1337. Der har jeg igen skins. Og så Noob, ingen skins. Elliot, ingen skins. Så ja. Og så mine emotes. Hvad har jeg i mine emotes? Jeg kan egentlig lige købe en. Wait. Nej. Housefly. Det er ikke det, jeg vil. Okay. Den køber vi. Godt. Så nu skal jeg på emotes. Så køber vi Pop Dance. Og sporten. Emote. Hele skærmen rykker med. Shit. Ja, man kan sgu se. Jeg tror, man kan se, ja. Ja, I don't know. Jeg kan i hvert fald se refleks. Hej. Okay. Nu danser vi bare lige for nu. Nej, dans. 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 Alt jeg kan sige er, at jeg glæder mig rigtig meget til næste video, og håber I synes den her video var god, måske også fantastisk. Her er udsigten. Okay, det er ikke rigtig udsigten. Her er mine mænd. Hvad laver du, Deadpool? Okay, vi fikser lige ham.
Vi tager også lige Hulk fra jer. Kom. Der. Yay, så har vi dem. Så nu sidder de jo random video med Hulk og det på. Ja, og hvis I tænker lidt over siden, hvornår har du fået en holder til din telefon? Ved I hvad? Jeg kan lige filme den til jer. Jeg kan lige vise den. Okay, så sådan her ser den ud. Jeg kan lige klappe den sammen med. Sådan her. Og så sådan at den står op, så kan jeg folde den her ud. Ja, så sætter jeg min telefon i her. Så er jeg bare, nej, vent. Se, så kan jeg bare gøre det her. Og du kan også dreje den. Det er 36. Det er 90. Nej, wow, måske ikke. Der regner jeg lidt forkert. Ja, men alt det jeg kan sige, det er mange tak for at se med i den her video. Og håber I havde det rigtig godt, da I så det. Oh shit, solen. Og tak for at se med. Hej hej.